Hej gamers. I dag der er der nye challenges. Det skal vi nok have klaret. Vi skal lige se, hvad vi skal faktisk. Det er måske en god idé først. Der. Godt man klog på mig, jeg kan huske her. Ja. Okay. Vi skal ramme tre forskellige personer med en harpoongun. Jeg ved, om det tæller med Avogard. Så gør de her challenge nogle gange. Jeg ved det ikke helt. Okay, så skal vi deal damage 15 sekunder. Inden for 15 sekunder, efter vi glidede. Og Riftfisk, er de stadig disabled? Nej, det går vi ikke af det. Okay, så det er godt, man kan lande på folk. Jeg kan også bare prøve at lande på en, så 200 damage, det er lige en del. Det går, jeg skal bare lande og pickaxe folk. Jeg ved, det finder vi ud af. Og så er der den her med flere stages, hvor jeg skal... Okay, nå, okay. Så jeg skal spise de der Zero Point krystaller, der skal jeg bare æde mig med i. Og så... så skal jeg bruge den der effekt med den. Inden efter jeg har brugt den, så skal det gå... Inden for 10 sekunder skal jeg ramme personen, og jeg skal ramme 5 gange og klare en stage. Så det er bare 5 skud, det må gå på den samme person, går ud fra. Okay. Jeg har et andet skin på, jeg ikke lige fået skiftet fra i går. Fordi jeg er doven, det må jeg lige gøre nu. Så må jeg lige finde et fint skin, og så går vi bare i gang. Ikke helt jul mere, det ved jeg godt. Men det er vel lidt... Det er jo stadig vinter. Ja, det er stadig vinter. Skal lige tænke mig om. Februar, det er vintermåned. Så jeg må godt bruge det skin, ja. Det er ikke lige fået brugt. Og kan vi sanke om, hun er her nice, når hun har noget backplank på. Så sådan en botsløjf. Den er meget sej. ja, er mærkeligt. Nå, men vi skal nok lande omkring. Ja, i stedet jeg kan få de der krystaller, og hvor jeg skal gøre damage ret hurtigt. Jeg kan også lande en plæsen, der håber på, at jeg lander i samme hus som en. Go, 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 go. Der er våben. Det er så ikke nok. Jeg er ikke match. Hvor fanden er den? Hun skulle væk. Men det var så nok kun noget af det. Det er noget ikke det hele. Fordi hende der, hun var pisse i tjerne. Vi er i live! Men det er dejligt at spille med en shotgun igen. I går der spillede jeg kun med 15 knocks. Det var... Altså det gik bedre forventet, men det var stadig en scuffed experience. Det man ikke rigtig kan... Man kan ikke spamme på væg, og man kan ikke... Man har... Ja... Yeah. Du har 3 flint knocks, som jeg havde det meste siden, eller 2. Så har du 2 eller 3 skud, og det er jo lidt det. Og så tager den i 3 sekunder med reload. Så, altså det er dejligt lige at have en shotgun i hånden igen. 100 damage. Og stadig 0 på den der, og 0 på den der. Ja, det er jo ikke lige... Jeg har fundet mig en harpoon i hvert fald, og jeg skal bare herover, og så... Ud fra det er et dash. Og så skal jeg så ramme en. Så forstår jeg det i hvert fald. Wait, der er en XP coin her. Wait, der er også en person. Det er dash. Jeg skal lige have en... Du skal under med et... Lige vent. Vent. Jeg er dashet. Nej, det var ikke meget damage. Jeg går ud fra at... Talte det der, altså som en. Det gør det ikke. Wait, what? Jeg dashede da. Den har ikke talt. Så forstår jeg ikke helt, hvad man skal. 2 sekunder. Altså, det er det, der står på nettet, at man skal det der. Men jeg synes det ikke rigtig lige... At det virkede. Forbøn! Tak. Var det nok? Han blev ramt af en anden. Jeg tror ikke, det var nok. Du hader simpelthen at se det. Og det var for sent det der. Så det... Jamen, det er jo lækkert. Så kan jeg simpelthen ramme nogen med den her. Oh fuck. Jeg skal måske lade dem. Ja, det er måske ikke lige the way at begynde op for at tage hende der med den her pigen. Let's go. Ikke damage. Det virkede. Oh my god. Okay, jeg ramte ham. Okay. Challenge, prøv at udtale hans navn.
Det er godt, man ikke logger ind med... Altså, det tænker jeg tit, når jeg spiller Fortnite. Fordi der er mange, der har sådan nogle virkelig, virkelig dumme navne, ikke? Det er godt, man logger ind med e-mail, og man ikke skal logge ind med brugernavn. Fordi så er der fandme mange mennesker, der er fucked. Der er en lame! Men det er ikke en challenge. Så det må man ikke. Ja, det må man godt, men det bliver ikke lige nu. Nu vil jeg bare gerne lige have overstået det her med... Og dermed efter jeg glidede. Vi lander et sted, hvor der i hvert fald lander folk. Jeg må lige ramme en gang mere. Tak. Puha, okay. Så er der en ny challenge. Så behøver jeg ikke, sådan skal rush på folk lige når jeg lander. Det er altid noget. Det der vil jeg være. Mount K, det er det store bjerg hernede, er det ikke? Jo. Det der. Er det et navn? Det vidste jeg godt nok ikke. Jeg skal besøge alle tre steder. Hold da op. Jeg kan godt bare... Altså, er det nok sådan, at jeg skal lande herop? Kan jeg godt bare... Og der er en kistop. Okay, super. Hey. Der er det, jeg visited. Hvor er der en, der er oppe og skændes med katten her? Det kunne godt have været Bimse. Han og den kat, de har det ikke godt sammen. Flashes. Altså, hvis det tæller... Så havde det her jo været meget nemmere. Altså virkelig, virkelig meget nemmere. Jeg kunne ramme. Det går ikke at gøre det. Hej! Tak, mange tak, fordi du lykkedes at være der. Besøger vi lige. Nå okay, jeg har besøgt, jeg prøver at koble ned. Fuck. Kommande han stak af, det gav han sgu ikke. Jeg læser mig til meget, så det er forståeligt nok. Wait. Altså der burde jeg have klaret den igen, hvis det er. Før ham, okay. Så er der så den næste, selvfølgelig. Den fra før. Jeg vil gerne fight nu selvfølgelig, det er klart. Han er røget. Ah. Det er også træls. Jeg kan godt bruge kapunen på det der. Nu har jeg jo ramt. Det kan være lige meget, men... Den har talt én nu. Men jeg ramte ham. Så man skal gøre det fem forskellige enemies for at klare den én stage, eller hvad? Og ikke bare ramme fem skud. Holy shit. Det kommer til så lang tid, ja. Det kan godt stå different enemies, ligesom med den anden challenge der. Det kunne da hjælpe på det. Hvem var det den her? Det var en XP-gøjne eller et eller andet sted. Det kan jeg. Det var det sådan bare ikke. Der var to der. Okay. Der er din bil. Der er ikke noget fuel i. Never mind så. Jeg tager ikke din bil, bare rolig. Det går, at det skal være forskelligt wave dash. Ja, det skal det. Det er der talt igen. Wave dash igen. I guess. Altså, skal du bare gå lidt mindst imellem. Destroyed. Hey. Okay. Okay, så den, ja, jeg tror den talte lidt, fordi at jeg ligesom gjorde det over flere gange. Vi kan lige se, hvad står den på nu. Ikke lige simpelthen under vandet. Kun 3. Det kan godt være, at der bare skal gå der tid imellem, så må det godt være den samme person. Okay, igen. Det er meget uspecifikt, synes jeg. Det kunne godt være lidt mere præcist. Hacks, vi tager sgu da bare fisken med. Den kan bruges til noget nu. Det er måske nær. Og der kunne den også godt... Jeg glemte at wave dash, jeg spiste den bare. Nej. Jeg tænkte bare, at jeg skulle have effekten i det. Ej, det er dumt. Nå. Så det med, det var så smart, at kunne tage fisken med. Det kunne være rigtig smart. Men jeg har ikke nogen hjerne, så... Det skal man også lige huske. Ja, der var en der. Okay, det var 4. Så skal vi måske have fundet en anden, for jeg tror ikke, han tæller endnu igen. Så skal jeg jo sørge noget at ramme en. Og ham er, han er lidt bokset. Der rammer et skud. Ja, tak. Tæller det ikke? Dommer. Meget bedre penge. Jeg kan ikke ramme noget. Hvad fanden sker der?
Altså, det der, jeg føler, at den der challenge der, den skamer lidt, synes jeg. Altså, jeg ved godt, jeg kunne have klaret første stage, hvis jeg ikke valgte at skyde AI'en, inden jeg havde glemt at... Fordi jeg glemte at wave dash, fordi jeg er en bot. Men... I må godt være lidt mere specifik med den, synes jeg. Det kunne så være meget lækkert. Og så forstår jeg, hvordan der fandt den der gul XP coin emblem. Det kan jeg simpelthen ikke lige regne ud. Jeg fik at danse endnu, eller hvad? At den ikke gider finde game, eller hvordan? Det var derfor. Okay, super. Det der er skrevet, synes jeg. Så er det der, det lortebjerg der, som faktisk er mit yndlingssted på hele mappet. Jeg elsker det bjerg der. Så dejligt. Og så skal vi fange 3 forskellige slags våbentyper. Fra fiskespots. Så det vil sige, at jeg skal bare bruge en harpun eller en fiskestang, og så fange for eksempel en shotgun af og en sniper. I guess. SMG, så ja, der er jo mange forskellige. Jeg ved med, at de der lame ting, der er kommet, eller de der oppuselige ting, der er dernede for eksempel. Jeg ved med, at det bliver en challenge inden for de næste par uger. Sådan, altså, de er ikke bare kommet sådan random, medmindre man faktisk skal bruge dem til noget. Hvordan det er. Så, næste uge eller ugen efter, hvis der er så mange uges challenges, så ved jeg ikke om det er, så skal man gøre eller med dem. Danse med dem, eller smadre dem, eller et eller andet. Den er kaldt. Vil du lige bil? Kan du? Okay, jeg troede lige, jeg skulle skrive i skamet. Nej, jeg glemmer dash. Det er jo... Det var sgu vildt, det der. Tak meget for det. Ramme, endnu ikke ramme. Det kunne have været køn op, det kunne det da. Jeg glemmer også dash til CCG i panik, for jeg tror faktisk, der er gået mere end 5 sekunder. Ej, det var vildt. Okay, men vi klarer den der. Næste challenge. Og det skal vi nu. Nå for så, okay. Ja, altså man kan sige, jeg havde kaldt den. Jeg var ikke lige regnet med det den her uge. Så vi skal udlægge de her lagmatter. Og fiske. Det bliver... Er der en tank som dirty? Det er der nok ikke. Vi tager dirty, vel? Der kan fisk, tror jeg. Okay. Big Brain kønne. Lidt for Big Brain faktisk, fordi jeg som sagt først havde regnet med det nok var i næste uge eller ugen efter. Øj, han fucker, når han sidder i den der... den der truck der. En mini. Let's go. Der var en. Her også. Og en fisk. Det var også en fisk. Gimme. Det var også en... Nice. Og en AR. SMG. Works for mig. For mig. Works for mig. Yes. Skide godt. Biguchi, så skal vi ud og nakke lamaer. Skulle destroy dem, ikke også? Destroy, jo. Hehe. Nej, det ser jeg ked af det med lidt. Vi er godt lige, vi er lige kort fra familie der, men altså. Spillet siger, at jeg skal være en kant, så det er jeg. Det var en. Hvor er der altså en tank i nærheden? Det kan jeg ikke se, for jeg ikke sidder i min bil nu. Ja, så fik jeg klart første stage i den der fald. Nu skal jeg lige finde ud af, hvad fanden den der XP-coin var. Det tæmmer lidt, at jeg ikke lige... Altså, jeg så den jo med mine egne øjne. Og så var den der ikke. Da jeg var... Nu har jeg glemt, hvor det var henne, jo. Hvad er det her? Jeg har bygget en mur om. Jeg tror du, der den var? Den er en... Åh, for søren der. Jeg tror, den er heroppe. Yes. Nice. Third party. Han skulle ikke være shockede igen. Åh nej. En skærm gik i sort. Hvad fanden? Kom til at trykke nogle lyd? Nå, sådan der. Fik vi væk. Okay. Så gik over min men en anden skærm med OBS, hvis det var, det havde rigtig akavet. Okay.
Er der kun en tilbage? Hvad lader med det der? Hello. Oh, you did. Ja, ja, ja. Det går sgu da meget godt, det her, synes jeg. Det plejer ikke at gå så godt, når jeg klarer challenges. Ja, yeah, det er jeg. Og vi fik klaret... vi fik klaret et stage af den der. Og så fik vi nakket en lama. Og var det det? Hvad var det det? Ej, vi fandt også XP, guld XP coin der. Og var den her vi landet død, hvor vi fik fisket også, tror jeg. Hvor var vi fik klaret en del af den her. Ja, det var det. Ja, det er ikke dumt. Okay, det næste vi skal, det er, vi skal de der fortsat. For den anden havde kun to stages. Og så stadig det her. Den her, den... Jeg kan godt gå lidt efter dem, ikke ret meget. Jeg har klaret første stage, det er altid det, lige det vigtigste. Jeg føler, jeg skulle klare mange stages, men det synes spillet åbenbart ikke. Det føler jeg, at hey, jeg er ramt. Færre skud. Jeg synes bare ikke, den er specifik nok. Jeg synes, der skulle stå sådan noget med et vist antal mellemrum eller sådan noget, hvis det var det. Fordi jeg har da ramt meget flere end 5 skud. Ja. Også, jeg prøvede også, hvor jeg sådan skud på 2 forskellige inden for kort tid. Der talte den også kun 1. Så, ja, den er lidt... men ja, vi skal ned i nogle tanke. Super. Det er sådan, jeg tænder. Okay. Masser damage. Hold da kæft. Nå, vi prøver at svømme. Jeg tror den er taget den. Jeg tror det er derfor de jagter hinanden. Det er fordi de giver efter dem der også. Ja, det er mit bud i hvert fald. Den står der og danser for mig. Jeg tager queenen. Jeg er bange for at det ikke tæller. Så nu gør vi lige den der. Så er vi done med den også. De kan også sige det godt. That works. Det er jo lige det jeg giver efter. Men okay. Hvad er det talt? Så skulle jeg have hentet 2 sekunder, mate. Tag det ikke før, så. Oh my god, den her challenge, den er dum. Jeg kan ikke lide den her challenge. Nu gør vi lige sådan her. Finder vi lige sådan en her, ja. Jeg tror, jeg har en daily challenge, men jeg lige skal... Oh my god. Lige, lad være. Jeg skal lige have ham her op, og så lige løbe. Og sætte ham ud igen. Ja, så er det. Okay. Ej, jeg vil ikke mærke. Ej, okay. Jeg har nok ikke gjort det til sidst. Okay, så det virker nogle gange på dem der, men alligevel ikke altid. Det har jeg gjort der før, hvor det ikke virkede. Ej, hvis jeg så lige ramte det første skud, så er det været pænt. Ah. Familieportræt fra et shipwreck. Altså det eneste sted, hvor jeg ved, der er et shipwreck. Der er vel noget herop. Og så er der noget... hernede. Åh, det bliver træt, hvis jeg gætter forkert. Jeg mener det her noget, der hedder noget med shipwreck. Cove, eller sådan noget. Så jeg tror altså, chancen er størst for, at det er dernede. Og hvis det ikke er der, og det er heroppe, så er det fandme rib. Kæft en tur, jeg er ude på her. Er det ikke et shipwreck, det her? Det er måske ikke så meget. Jo, altså, det er jo ikke et... Der er sådan masser af små shipwrecks, der ligesom er gået i stykker. Altså, det må da også sejleren der sige, tænker jeg. Åh, yes. Okay. Det kunne også godt være, at det er begge steder. At det også er det andet sted der, men... Ja. Jeg er tilfreds. Jeg gætter det rigtigt i hvert fald. Uanset hvad. Tager vi dig med. Fuck, jeg fik sjov. Jeg tænkte, du sådan normalt burde lagde på hovedet, ligesom den der. Og så bevæger den sig. Oh. Jeg skal være mere opmærksom på spillet, kan jeg godt mærke. Jeg prøver. Altså, sidst skal jeg tog hende med, der kom hun ikke med i live, men... Så langt er det ikke den her gang. I believe. Og du er her også. Hvad er det der her? Det er sgu da jo... Hvorfor er du et hologram? Ikke fuldt. Nej, han er sikkert langt væk. Det giver vi ikke. Det er fint, du kan finde ham der.
Det er flot gjort. Nu gør sådan her. Så man beholder effekten. Så man kan godt sådan udnytte det. Ave, kom. Hvad er en XP-coin? Altså noget siger mig, hun kommer nok ikke ud i live, jo. Altså hvorfor... Hvorfor kan man hyre sådan et sted der? Altså hun kommer jo... Der er så mange bjerge, hun kommer jo aldrig med ud i live, jo. Men zonen ligesom er dernede, men altså, hvad er chancen for det? Jeg ved ikke, om hun bare faldt i chat med... Eller i hyggesnak sammen med Kit nede i Caddy. Det kan godt ligne det. Det er lidt ligesom, man ikke rigtig har rykket sig derfra endnu. Og hun er død. Åh ja. Kvinder, de skal være så snaksagelige hele tiden. Så står hun op og får hygge chat, og så dør hun. Altså hvad... Ja. Nej, så kom hun så ind i den. Ja, okay. Nå, vi har en challenge tilbage. Tror jeg. Er vi ikke? Vi skal kaste en fisk tilbage i vandet. Så jeg skal fange en fisk og kaste den ned i vandet. Det bliver skyde på. Enten det, eller sådan noget gør med den der dumme fisk, der ligger... Her et eller andet sted, sådan, og bare ligger og plasker. Men det er sådan en træfisk dog. Prøv lige at se, hvis jeg så fanger en fisk. Ip. Ah, så er det en fisk. Det er heller ingen fisk, det er det. Jeg er lige ved noget. Maler nu vær. Oh my god. Jeg er lige ved at teste noget, din bitch. Så går vi herover. Og så er jeg. Vi satser lige på, at de ikke ser mig. Det har de gjort. Fucking hell. En fisk. Og så kast. Det var det, man skulle. Okay, så godt. Sådan. Ikke dræb mig nu. Kæft, de har mig ingenting, jo. Altså, det var ikke den, jeg ville have. Det var... Jeg vil ikke have fireflies. Jeg vil have det. Oh my god. Oh my god. Altså, fireflies. Fuck af. Men så er det så samme den der op, jo. Og så... Ej, Mats. Og så... Hvorfor skal jeg have fireflies der? Er der nogen, der kan forklare mig det? Hvorfor det er en ting? Fuck fireflies. Det går, at det er en pissegod sang, men fuck fireflies. Ah, man altså. Jeg har fået nogle ting her. Det her, det er ved at... Ja, hvor fanden har jeg ikke... Det var et eller andet, der også noget, sådan at man skulle deltage et eller andet hold. Jeg har ikke gjort en skid. Jeg tog bare... Tøjnede bare et hold, og så har jeg fået det der åbenbart. Jeg kunne så få et rap. Det har jeg så ikke fået. Det er lige meget. Og så har jeg fået den første af de her grimme cool styles til hende her. Wow. Det kan godt være, Jesper kan lide sådan nogle her. Fordi det er guld. Jeg er sådan lidt... Jeg er lidt ligeglad. Det er lidt ærgerligt, at jeg slutte på mig, der døde til en avogard. Men det er også bedre, end mig, der døde til en spiller. Så er faktisk heller døde til en... Nej, det vil jeg nok ikke. Det irriterer mig bare lidt med de der fireflies. Altså, det er hvorfor... De er jo ikke i nærheden af en. Jeg vil gerne have AR'en, og jeg kan have skjoldet. Så skal jeg samle fucking fireflies op, inden jeg kan... Ja. Det er i det mindste givet det godt alligevel. Altså, vi har fået 2 wins og sådan nogle ting. Så vi kan ikke brokke os helt. Og vi har fået en masse XP. Ikke at jeg behøver det, men jeg kan godt lide at klare de her quests alligevel. Jeg mangler dog stadig i nogle stages til den her. Det kommer nok i løbet af ugen måske. Jeg synes, det er ikke noget, der gør så meget. Så hvis du vil lide den her video, så må jeg meget gerne smide den et like og abonner på kanalen. Lad et kæmpe stor pris på. Hvad der burde tage sådan her over 2 gange, fordi det er jo, det er jo ikke mening. Men altså, det er dårligt. Så, hey, have det godt. Hej.